Så Nrisi, du har været igennem et længere skadesforløb. Kan du ikke lige føre os igennem det? Jo, men jeg blev skadet på træningslejren efter 10 minutter. Og det var selvfølgelig en bet, men var egentlig ret positiv om, at jeg skulle komme hurtigt tilbage. Der har så været lidt ting, der har gjort, at det er blevet udsat nogle gange. Og så endte det med at blive opereret her for 4 uger siden. Men nu går det da heldigvis den rigtige vej igen. Ja, hvad er status for dig lige nu? Jamen, jeg har fået lov til at spille med drengene igen, efter et genoptræningsforløb med vores fyser. Så det er jo dejligt. Solen skinner, og banerne begynder at blive gode, så det er dejligt. Og kan komme ud og bringe noget nyt energi i den her tid. Ja, så i morgen så går det løs herinde på Kase Arena Horsens, når vi møder Vejle kl. 14. Hvad forventer du der af den kamp? Jamen, jeg forventer det stik modsat af, hvad vi så nede i Vejle. Jeg tror, det bliver et Horsens-hold, som kommer til at give lidt mere slip. Vi har tænkt for meget, vi har været lidt for bange. Jeg tror, vi kommer til at give slip, og man kommer til at se et hold, der virkelig kommer til at gå fuldt ind i alt, og så må det bære eller brist, men der kommer knald på, og der kommer fight og power, og alle de ting, man måske har kunne savne lidt. Vi har snakket en del om de ting, og nu vil vi egentlig ikke snakke mere, nu vil vi bare ind og vise, at vi har ændret os på de her 4-5 dage. Ja, der er altid knald på de her lokale opgør. Kan I mærke, jeg spiller, at det her det er noget særligt? Jamen selvfølgelig gør vi det. De har deres eget liv, og så det landet med de her playoff-kampe, der venter ud i kulissen for det et af holdene. Det giver det noget ekstra. Men når det så er sagt, så er det en kamp som alle andre, hvor vi selvfølgelig har brug for pointen, og vi har brug for at sende signal til omverdenen, som har dømt os det døde og borte, at vi er stadig et godt fodboldhold. Har du en besked, du gerne vil sende til publikum i forhold til opbakningen i morgen? Jamen, det er egentlig, jeg synes, vi har haft god opbakning. Det har vi brug for. Det er i de svære tider, at man skal rykke sammen i bussen. Og det skal vi især også i morgen, fordi i morgen får vi brug for alle mand. Og jeg lover, at dem, der tager turen, de kommer i hvert fald ikke til at fortryde det. Den besked vil jeg godt give videre.